Er I klar? Hej og velkommen til Røgvenderrapporten. I dag der skal I høre 10 facts om landslejr. Lad os bare komme i gang. Fact nummer 1. Den første landslejr blev afholdt i 1926. Fact nummer 2. Landslejr bliver holdt på sletten. Fact nummer 3. Landslejren er ikke altid blevet afholdt på sletten. Den er blandt andet blevet afholdt på Vorg og på Marcellisborg. Fact nummer 4. Landslejr på sletten blev afholdt for første gang i 1967. Fact nummer 5. Ej, det er simpelthen for kikset. Det må du ikke bruge. FDF's landslejr bliver afholdt hver femte år. Fact nummer 6. Landslejren har gennem årene haft flere forskellige navne. Blandt andet Julselejren. Fact nummer 7. På landslejren i 1967 blev der brugt 17 tons kartofler. Fact nummer 8. Hver landslejr har sit eget tema. Og de tre seneste har været leg, innovation og nye sider. Fact nummer 9. Der bliver altid lavet en landslejrsang. Og lige nu er den nummer 20. Prøv selv at kigge. Fact nummer 10. Dronning Margrethe den anden har besøgt landslejren 5 gange. I 1991, 1996, 2001, 2011 og 2016. Tak fordi I så med i den her video. Hvis du derude har idéer til, hvad vi kunne lave 10 facts om, så må du meget gerne skrive en kommentar hernede. Og så husk lige at subscribe og tryk på klokken, så får du besked om, når vi har lagt en ny video ud. Hej!